Velkommen til instruktionen, hvor du lærer din Tomra R1 flaskeautomat at kende. For at en flaskeautomat kører fejlfrit og med så få afbrydelser for brugeren som muligt, har anlægget behov for regelmæssig rengøring. Husk altid at følge instruktionerne på Tomra R1's skærm ved hvert trin i rengøringsprogrammet. Instruktionerne på skærmen kan fylde mere end punktet vist på skærmen. I disse tilfælde kan du swipe på skærmen for at få det hele med. Husk altid at benytte handsker, når du rengør udstyret. Start rengøringen ved at trykke Rengøring i menuen og herefter Ugentlig rengøring. Lad os starte med at rengøre de udvendige flader, automatens døre og omkring brugerens returluge. Her benyttes L51 opblandet i varmt vand. Varmt vand er din bedste ven, når du rengør en flaskeautomat, da det hjælper til at løsne ophobet sukker og snavs hurtigere og giver i sidste ende et bedre resultat. Herefter rengør vi automatens skærm med ufortyndet L52 glasrens og et stykke rent papir og tørre efter med en tør mikrofiberklud eller papir for at undgå en sløret overflade fra rengøringsmidlet. Tredje trin omhandler kammeret i automaten. Åbn først den højre låge på automaten og herefter fjernes alt synligt snavs fra bunden af kammeret og fra de områder, som er vist i videoen. Ved at bruge din tryksprøjte kan du nemt fordele din vand- og sæbeblanding på de områder, der skal rengøres. Rengør singulatorskiven med vand- og sæbeblandingen og en klud. Hvis det er nødvendigt, kan skiven drejes manuelt, så du nemmere kan komme til alle skivens vinger. Ultralydssensoren over skiven kan give anledning til fejl, hvis denne er beskidt. Rengør denne med varmt vand og en ren klud. Afslutningsvis rengøres bunden af kammeret med en langskaftet børste eller klud. I fjerde trin rengøres returslisken. Start med at fjerne synligt snavs og rengør overfladen med en klud. Vær meget opmærksom på glasskår eller andre skarpe genstande. Brug altid handsker. Rengør fotocelle og refleks i siderne af slisken med L52 og rent papir eller en vatpind. Husk altid at tørre fotoceller og reflekser efter med en tør mikrofiberklud eller rent papir. Der er ligeledes en fotocelle og refleks længere inde i slisken, som registrerer emballage, der lander i slisken. Disse kan også blive beskidte. Her vises, hvordan disse kan rengøres. Her bruger du igen vatpind eller papir med L52 på. I dette trin af rengøringsprogrammet bevæger vi os ind i bagrummet. Tryk på Rengøring af bagrum og bekræft på skærmen og luk de forreste døre. Bemærk, at automaten vil forblive ude af drift gennem hele rengøringsprogrammet. Femte trin starter med at åbne den store låge i bagrummet og følge vejledningen på skærmen, som er placeret her. Skub sidevæggen ind mod automaten ved hjælp af det grønne håndtag. Nu tømmes opsamlingsbakken under kammeret. Træk bakken ud af skinnen og fjern det løse snavs og rengør overfladerne med en opvredet klud. Herefter sætter du opsamlingsbakken på plads igen. I 6. trin skal vi have tømt drykbakken under automaten. På skærmen kan du swipe ned og se piktogrammer til dette trin. Fjern drykbakken og tøm den i et afløb eller en spand. Skyld bakken under den varme hane eller rengør den med en våd klud og sæt den på plads igen.
I det 7. trin skal vi have rengjort alle transportbånd i anlægget. Sæt båndene i gang med at køre ved at trykke på Kør bånd i rengøringsprogrammet på skærmen. Herefter rengøres de grønne bånd på main conveyor ved at holde en opvredet klud på, mens de kører. Herefter rengøres de hvide bånd på V-conveyoren. Benyt en klud, som er let opvredet i vand- og sæbeblandingen, og hold den på båndene for at rengøre disse. Der må gerne dryppe vand ned omkring båndene. Du kan ligeledes benytte tryksprøjten til at fordele vand- og sæbeblandingen på båndene, og herefter holde kluden på båndene indtil de er rene. Det er meget vigtigt at få rengjort båndene på undersiden også. Løft op i båndene og hold kluden på undersiden af båndet således. Dette forhindrer snavs i at sprede sig dybere ind i conveyorens dele. Der er op til 3 styk V-conveyorer på denne side af anlægget. Gentag samme procedure for samtlige V-conveyorer under de øverste låger på kabinetterne. Båndene stopper med at køre, når du trykker på pilen videre til trin 8 i rengøringsprogrammet på skærmen. Her beder rengøringsprogrammet dig om at rengøre indføringsbånd på komprimatorerne. Før du fortsætter, bedes du gøre følgende. Rengør metaldelene under konvejorbåndene på main conveyor med de grønne bånd. Fjern snavs mellem V-conveyor og infeeder. Herefter fjerner du synligt snavs eller objekter, der sidder i skinnerne imellem de hvide bånd og i samlingerne af transportbåndene med en opvredet klud. Med forsigtighed kan der anvendes en skruetrækker til at få objekter løs. Især ved dåsekomprimatoren, hvor dåser bliver sorteret ind i komprimatoren, ophober der sig en del snavs på skinnerne på V-conveyor, så det er vigtigt at rengøre regelmæssigt i dette område. I 8. trin skal vi rengøre indføringsbånd til komprimatorerne og sidepladerne herpå. Her bruges rigeligt med varmt vand og sæbeblanding fra din tryksprøjte. Åbn øverste låge og påfør vand og sæbeblandingen både på bånd og sideplader, som skal rengøres. Benyt en langskaftet børste til rengøring af indføringsbåndet og sideplader. Luk herefter lågen igen, og når du hører indføringsbåndet starte op, åbner du lågen igen med det samme og rengør igen. Dette gentages 4 gange for at få rengjort alle sider af indføringsbåndet. Kabinettet til komprimatoren har sin egen sensor. Denne sensor bliver beskidt indimellem, og her tørres af med L52 og en vatpind eller papir. I 9. trin rengør vi de sensorer, der er placeret omkring conveyoren. Der er en sensor under den øverste låge på hvert kabinet. Disse sensorer skal rengøres med varmt vand, som effektivt fjerner ophobet snavs. De kan også rengøres med L52 glasrens og papir, hvis de ikke er så beskidte. Disse sensorer kan ligeledes rengøres i 7. trin, samtidig med at man rengør V-conveyor for at spare tid. I 10. trin skal vi rengøre soft drop for enden af anlægget. Rengør de grønne elastikker med en klud opvredet i vand- og sæbeblandingen. Fjern ligeledes snavs, der ligger på pladerne under elastikkerne. Rengør sideplader omkring de grønne elastikker. Efterse også fremtrækshjulene i begge ender af elastikkerne og rengør disse. Hvis der sidder snavs i rillerne på hjulet, kan du bruge en skruetrækker, men aldrig en kniv. Rengør den sorte dug med en godt våd klud. Dugen kan sænkes ved at holde hånden foran den øverste fotocelle på siden af soft drop. Når dugen er helt i bund, kan du løfte dugen og fjerne snavs og eventuelt glasskår, der er faldet under dugen. Rengør softdroppets fotoceller og reflekser med L52 og rent papir. I 11. trin skal vi rengøre retry conveyor.
Start båndet ved at trykke Kør bånd i rengøringsprogrammet. Brug masser af varmt vand og sæbe. Imens båndene kører, bruges en klud eller en langskaftet børste til at rengøre båndet. Rengør ligeledes sidepladerne omkring båndet og fjern synligt snavs. Når vi trykker pil frem i rengøringsprogrammet, kommer vi til 12. trin, og vi bevæger os over på den anden side af anlægget, hvor vi skal rengøre reject-konvejeren. Start med at trykke Kør bånd i rengøringsprogrammet og gå om til lågen på den anden side. Når du har åbnet lågen, så fjern snavs og objekter, der kan ligge i siderne af båndet. Og ellers gentager du samme procedure som på retry-konvejeren. Bemærk, husk at benytte handsker i dette trin, da glasflasker bliver sorteret ud til brugeren igen via dette bånd. Så pas på glasskår, når du rengør her. Brug hellere en langskaftet børste end en klud for en sikkerheds skyld. Fra denne side af anlægget er det også nemmere at rengøre den første del af V-konvejeren med de hvide bånd og i mellemrummet mellem båndene. Brug igen eventuelt en skruetrækker og en klud til at rengøre imellem båndene og skinnerne. Hvis snavs ophober sig i dette område, sænker det hastigheden på båndene, hvilket øger chancerne for sorteringsfejl på hele anlægget. I 13. trin skal vi tilbage til den anden side af anlægget igen for at rengøre indfeeder i genkendelseskammeret. Swipe ned på skærmen for at se instruktionen. Åbn den grønne låge og rengør båndet med en klud, opvredet i varm vand og sæbeblanding, ved at trykke let ned på de grønne bånd, mens de kører. Stop indfeederen i rengøringsprogrammet og løft den væk fra dockingstationen. Rengør indfeederens dele under båndene og på undersiden. Bemærk, sænk ikke indfeederen under vand. Rengør fladerne i kammeret og de skrå sider på dockingstationen. Hvis disse overflader ikke er rene, kan indfeederen ikke sidde ordentligt på dockingstationen. Dette vil påvirke, at enten vægt, metalføler eller formgenkendelse ikke fungerer ordentligt. Vi viser et eksempel på dette, når vi efterser glasoverfladerne i kammeret. Så vær gerne grundig med dette. Sæt indfeederen på plads igen. I 14. trin skal alle glasoverflader i genkendelseskammeret samt glaspladen på runring rengøres. Benyt L52 og en tør mikrofiberklud eller rent papir til denne rengøring. Hvis det er nemmere for dig, så tag indfeederen ud, mens du rengør glasoverfladerne. Når du rengør One Ring, er det en god idé at være grundig med at komme helt ud til kanterne og tjekke, at glasoverfladen er fuldstændig ren. Husk at tørre glasoverfladerne grundigt af efter rengøring, så der ikke er en sløret hinde på glasset. Du kan bruge en lygte til at efterse glasoverfladen. Hvis du har taget indfeeder ud under rengøring af glas, så sæt den på plads nu. I næste trin kontrollerer vi det optiske system og kalibrerer sensorer. Luk den grønne luge og tryk på Tjek kameraer i rengøringsprogrammet. Som tidligere nævnt er det vigtigt, at der er rengjort ordentligt omkring indfeeder og dockingstationen. I dette trin kan du se hvorfor. Når rengøringsprogrammet tjekker kameraer, vil den melde fejl, hvis ikke indfeeder sidder korrekt på plads. Her løfter teknikeren indfeederen for at fremprovokere denne fejl. Ved tryk på den orange knap kan du se en rød stribe på bunden af billedet på skærmen. Det røde på skærmen indikerer, at indfeeder generer kameraet og dermed formaflæsningen af emballagen. Derefter kontrolleres One Ring. Hvis glasset ikke er rengjort tilstrækkeligt, vil den vise et udråbstegn. Ved tryk på næste på skærmen vises en indikation af, hvilken sektion af One Ring, der er beskidt. Ligeledes vil denne sektion blinke rødt på selve One Ring. Rengør overfladen til den røde indikation forsvinder og tryk herefter på Tjek. Når alle kameraer i genkendelseskammeret melder OK,
trykker du pil frem, og så fortæller rengøringsprogrammet, at rengøringen er gennemført med succes. Godt arbejde! Hvis du har spørgsmål omkring rengøringsproceduren, rengøringsudstyr eller selve brugen af pantanlægget, er du velkommen til at kontakte Tomras kundeservice. Vi sidder klar ved telefon og mail til at hjælpe dig. Du kan kontakte os på mailadresse service.dk@tomra.com eller ringe til kundeservice på 43 56 50 70. Du kan også nemt bestille rengøringsmidler, udstyr eller andet tilbehør gennem vores kundeservice. Tak fordi du så med.